Jeg hedder Torsten Gejl, jeg er 49 år. Jeg bor ude på Djursland sammen med min kæreste og vores 2 børn. Jeg er direktør for en lille virksomhed, som hedder Ocean Danmark. Jeg gik i sin tid på Kaosblokken hold 1 og har været leder af noget, der hedder Frontløberne i Aarhus. Siden arbejdede jeg en del år som selvstændig iværksætter, og for en 6-7 år siden løb jeg ind i en engelsk metode til at validere uformel læring. Det vil sige, give folk papir på det, de lærer uden for skolen. Og det er den metode, jeg har ført til Danmark og gjort til en virksomhedsidé, som jeg i dag lever af sammen med en 3-4 ansatte. Jeg er med i Alternativets politiske ledelse og talsmand for Alternativet sammen med Uffe Elbæk og Josefine Fock. Det, der fik mig til at gå ind i Alternativet, var især 3 ting. 1, at man taler om bæredygtig omstilling. 2, at det handler om at udvikle en demokratisk kultur. Og 3, at give støtte til iværksætteri og social innovation. Det første med hensyn til bæredygtig omstilling, jamen der var det enormt vigtigt for mig, at man ikke længere snakker om der er et problem, og om klimaproblemer, der er menneskeskabte og alt det der. Men man ligesom siger, der er et problem, og det skal løses. Vi skal i gang med en omstilling. Vi skal i gang med at give samfundet til stadigvæk at kunne udvikle sig positivt, uden at smadre planeten og tære på de knappe ressourcer. Så for mig var det en dejlig aktiv problemstilling, hvor vi kunne gå i gang med at forsøge at løse problemet, i stedet for bare at snakke. Med hensyn til udviklingen af den demokratiske kultur, så kan vi jo alle sammen se i de her dogmetider, hvordan tonen er. Vi er ude til en del orienteringsmøder, og det vi oplever, at folk synes, det er, at medierne og politikerne har en næsten hadsk tone. Der er kæmpe parlamentsled i det her land, og vi er nødt til at udvikle den demokratiske kultur med at snakke om politik på, ellers så mister befolkningen simpelthen tilliden til politikerne. Med hensyn til iværksætteri og innovation, jamen så har jeg udviklet organisationer næsten hele mit liv og er med til at skabe arbejdspladser osv. Så jeg kender lidt til de kår, der er. Og det er selvfølgelig klart, at hvis Danmark skal være et land, hvor vi skal byde ind på den fremtidige teknologi, der kan skabe bæredygtig omstilling, så er vi nødt til at få noget kreativitet ind i skolerne. Vi er nødt til at sikre, at folk, som er innovatører, har en god idé, får den rigtige støtte, bliver udfordret, bliver hjulpet til at forædle deres forretning til det ind til levedygtige foretagender, der kan skabe arbejdspladser, men gør det på en bæredygtig måde. De 3 ting gjorde jeg ikke var i tvivl om, at jeg ville med dengang Uffe han skabte Alternativet, og jeg kunne fornemme, at han var i gang med det. Og jeg har det sådan, jeg synes, det er et super projekt, det er en spændende rejse, og det skal simpelthen være nu. Så jeg håber simpelthen, at alle lytter med, er klar, kommer ind, melder sig ind, er med til underskriftsindsamling, med til at udvikle vores politik, som vi udvikler sammen med befolkningen i Danmark, for at sikre, at der kommer en befolkningsstemme med ind i Folketinget. Og ja, det kan I læse meget mere om på vores hjemmeside alternativ.dk, og I kan jo starte med at komme til Aarhus på lørdag den 1. februar, hvor vi har det store afsluttende live lab omkring udviklingen af den demokratiske kultur i Danmark.